Jeg vil prøve at vise jer, hvordan man kan bygge lidt videre på den øvelse, som vi kalder danse. Altså der, hvor du har lært din hund og på kommando lave en pirouette den ene eller den anden vej rundt om sig selv. Jeg prøver lige med Ragnar, hun er altid min yndlingsdanser. Hej skat. Jeg varmer altid lige op med den øvelse, jeg kalder pensel. Altså er hunden overhovedet med på at følge din hånd. Følge din hånd, også når du drejer. Det giver både mig selv og hunden de bedste forudsætninger for øvelsen. En basis, twist, danse, som I har lært, der har I hunden i positionen lige foran jer. Og I hjælper den rundt. Danse. Super! Og dreje. Ja, super! Og hvis vi nu skal begynde at variere lidt, så kan vi jo prøve at få hunden ud på vores side. Så vi går her, og så siger vi danse. Ja, super! Det er en meget sjovt lille twist. Og husk igen, vi kan gøre det både til højre og til venstre. Det kan være en udfordring for nogen. Og vi kan gøre det både ind imod os selv og ud fra os selv. Nu var det ud fra her. Ja. Og så prøver vi lige igen, hvor vi går ind imod os selv. Den er svær. Sådan der. Ja, super god. Super god. En øvelse, som har rigtig mange kvaliteter. Danse er en power pose for de fleste hunde, og det er deres helt store reguleringsknap, hvor de kan skrue lidt op og ned for arousal. Så den er rigtig god at arbejde med, så hundene ikke ligesom bliver stuck, når de er blevet ophidset over noget. Og en anden ting er jo med den øvelse, at det er jo faktisk en ret fin fitnessøvelse. Og hvis du laver den jævnligt med din hund, så du kender dens kropssprog, så vil du også se, hvis den begynder at værge sig ved at dreje enten den ene eller den anden vej, eller hvis cirklerne de bare er nødt til at blive større, fordi den simpelthen ikke har den samme smidighed i ryggen, jamen så er det jo nok der, hvor jeg lige vil tage en tur til en fysioterapeut med min hund, eller en dyrlæge, få den tjekket efter, og få taget tingene i opløbet. Så god fornøjelse med danse igen.